Der er han så. Direktøren for det hele. Jeg er skuespiller. Du skal jo forestille det her firmas direktør, ikke? Den rigtige direktør, han er ikke tilgængelig. Jeg skal holde det hemmeligt. Hej. Så mødes vi endelig. Det er mig, der er direktør. Fortæl mig noget om, hvad det er, IT. Det er jo fuldstændig uigennemskueligt. Så er det jo godt, du er sådan en god skuespiller. Vi synes, du har et troværdighedsproblem. Så har jeg jo ikke en chance. Nu skal de kuges. Så har du styringen. Er du 100% idiot? Så vi har da alle sammen snakket om hundredvis af gange, at det hele ville være noget nemmere uden den skide direktøren for det hele. Nå, hvad så? Skal jeg så afsløres, eller hvad? Det gør du. Du skal bare lige holde ud fra bag mere, så. Jeg vil meget gerne holde det på et helt simpelt plan. Vær drillepind, du er. Ja. Vær mandsminister. Ja. Må jeg nu forlange, at du lever op til det hav af kontrakt? Du kan godt indrømme det. Pisse er så følsom. Det var godt, så. Direktøren for det hele har sagt det. Min lille baby. Det er jo noget pis. Det er noget pis. Ja, det er. Pis. Pis. Nogle spørgsmål?